Har du problemer med at bruge data på din mobiltelefon? Så kig med i den her video, hvor vi har samlet de bedste metoder, du kan gennemgå, hvis du stadig oplever dataproblemer. For at kunne bruge data på din mobiltelefon, skal mobildata være slået til i indstillingerne. Start derfor med at tjekke, om datafunktionen er slået til. Har du problemer med at få slået funktionen til på din specifikke mobil? Jamen så klik på linket her for at finde en manual eller i beskrivelsen. Er mobildata slået til, men du har stadig ingen forbindelse? Genstart mobiltelefonen, da det ofte løser problemet. Hvis du genstarter din telefon, skal du bruge din PIN og PUK-kode. Du kan altid finde det frem på Mit TDC Erhverv eller Selvbetjening Erhverv. Der kan være flere årsager til, at du oplever dataproblemer. En af de mest gængse problemer vil være, at du ingen tjeneste har. Det kan som udgangspunkt være en af to ting. Enten er det selve SIM-kortet, eller så er det mobiltelefonen. Den nemmeste måde at finde frem til, hvad der fejler, er ved at teste SIM-kortet i en anden telefon. Virker SIM-kortet i en anden telefon, er der noget galt med din telefon. Virker det heller ikke i den anden telefon, ligger fejlen i SIM-kortet eller selve abonnementet. Hvis fejlen ligger ved telefonen, kan du søge om hjælp hos udbyderen af telefonen. Hvis fejlen ligger i SIM-kortet, kan I kontakte os for at få udskiftet SIM-kortet. Har du ikke mulighed for at teste dit SIM-kort i en anden mobiltelefon, så kan du med fordel prøve at tage det ud og sætte det i igen. Det er også med til, at SIM-kortet forbinder til den nærmeste mobilmast igen. Oplever du stadig dataproblemer, så kan det være, at flytilstand er slået til. Funktionen vil deaktivere din dataforbindelse. Har du problemer med at slå flytilstand fra på din specifikke mobiltelefon, så klik på linket her for at finde manualerne eller i beskrivelsen. En anden årsag til ingen data kan være, at der er dækningsproblemer eller driftsforstyrrelser i området. Klik på linkene, som bliver vist her, for at tjekke mobildækning eller for eventuelle driftsforstyrrelser i dit område. Hvis du har prøvet vores andre løsningsforslag og stadig oplever dataproblemer, så kan du tjekke, om det er din mobiltelefons automatiske APN-opsætning, der fejler. Tjek linket i beskrivelsen for at finde APN-guiden og se, hvad de rigtige APN-oplysninger er. Hvis der er fejl i disse oplysninger på din mobiltelefon, er det muligt at skrive de rigtige informationer ind manuelt. Var der ikke noget af det, der løste dit problem? Jamen så kontakt vores support, og så vi kan få løst dit problem sammen.